Jeg sagde til min tidligere roommate, som er over, at hvis han hører nogle mærkelige lyde, så skal han bare være ligeglad, fordi det er bare mig, der filmer. Så tænkte jeg sådan lidt, hvad nu hvis der kommer en eller anden morder efter mig? Hjælp mig, Ravna! Fuck! Nej, seriøst, der er en morder! Shut up! Da jeg skulle se Albert sang igennem for første gang emoji, der står min biseksuelle ven bag ved mig. Hey, hvem er den frække fyr? Hey Albert, stop med at jage den blondine der og send en emoji min vens vej. Han er så klar på at tilfredsstille dig på alle mulige måder. Ja, jeg ved det. Han ser død lækker ud, hva'? Hørte du det, Ravner? Albert, han er klar på den, hva'? Du kan blive ved med at tjekke efter et svar fra hende, Albert. Seriøst, tror du selv, nogen falder for de der dansemoves der? City Boys danser bedre end det der lort der. Mine dansemoves er bedre. Det, der er mere sørgeligt end den dans der, det er den måde, jeg synger på i videoen. Cause I'm on the run. Cause mine ører, de bløder. IQ Miller stod for at producere den sang. Hvordan han nogensinde magtede sig igennem, det må guderne vide. Men hvis vi nu dykker nærmere ind i emoji-sangteksten, så får vi virkelig at se, hvor meget en gentleman Albert er. En lækker pige som dig skal ikke være læk. I Alberts verden, der handler kærlighed ikke om det indre, man vil pigen det bedste. Nej, den kvinde, hun er lækker, så hun skal bare have den hårdt lige op i. Christian! Hvad? Der er børn, der står med for helvede. Okay, ja, selvfølgelig. Albert kan godt lide den her pige, ikke også? Så han vil virkelig gerne... Christian! Men hvordan fanden vil du ellers have, jeg skal forklare det? Men i forhold til det, jeg har set i dag, så går den titel til Naja Mønster. Det her, det var det perfekte. Du må have det rigtig godt, Albert. Og min ven siger også farvel. Jeg synes, vi skulle holde kontakt, se hvad vi kunne blive. Hørte du det, Ravner? Han er virkelig klar på den. Christian! Hold nu kæft! Det var alt for denne gang, drenge og piger. Tusind tak, fordi I så med. Hvis I gjorde, så husk endelig at smide videoen et like. Se sidste fredags video, så kan I klikke her. I kan også tjekke vores shop ud lige herover. Og herover der kan I subscribe for flere videoer. Der må I også gerne klikke på klokken ved subscribe-knappen. Mine sociale medier vil også være at finde nede i beskrivelsen. Ha' det godt alle sammen. Vi ses næste fredag.